Hej, jeg hedder Kalinka, og jeg går på tredje året på BGK. BGK, det er billedkunstnerisk grundkursus, og det ligger i Aalborg, hen på Nordkraft. Vi arbejder med kunst og er egentlig et forberedende kursus, som får hjælp af nogle professionelle kunstnere og kører nogle forskellige forløb igennem årene. Det er et treårigt forløb, og så til sidst har man ligesom fået nogle bestemte redskaber og kan derfor så søge videre eller gå ud i en kunstnerisk praksis, hvis det er det, man vil. Og har så fået en værktøjskasse med til det. Man søger ind på BGK igennem en optagelsesprøve, som man så gør i starten af året. Og derefter så har man så mulighed for at gå alle tre år. Og så kører man igennem nogle forskellige forløb, som er sat op af nogle forskellige hjælpelærere. For eksempel så kan man have et kroki-forløb, eller man kan have et lærerforløb, hvor man så får professionelle mennesker, kunstnere ud fra omkring i Danmark som regel. Så vi har arbejdet med mange forskellige ting, og bliver på den måde egentlig ret oplærte i forskellige måder at arbejde i den kunstneriske praksis. Så har vi vores egen atelierplads, hvor vi har mulighed for at lave vores eget arbejde. Så ud over de fastlagte dage, hvor vi har hjælpekunstnere på, så har vi også atelierdage, hvor vi selv sidder og arbejder med vores egne ting og sager. Vi har også noget, der hedder Artist Talks, hvor man kommer ud og ser forskellige gallerier. Har vi for eksempel også været ude på at se, hvordan man arbejder som gallerist. Men vi har også været ude at se, hvordan de forskellige kunstnere har praktiseret deres dele ude i Aalborg som regel. Fordi Aalborg, vi hedder BGK Nord, og derfor er vi placeret i Aalborg. Så det er ligesom i nærområdet, vi arbejder mest ud fra, men har også årlige ture rundt omkring i Danmark, hvor vi mødes med andre fra BGK rundt omkring i landet. Og så laver nogle weekender, hvor vi får prøvet alle mulige forskellige vildt seje workshops. Mit navn er Bianca, og jeg går på BGK. Og i mit kunstneriske arbejde, der kan jeg godt lide at arbejde med fotorealisme, hvor jeg prøver på så vidt muligt at gengive et fotorealistisk billede af et dyr i grafitblyanter. Og det jeg arbejder med primært, det er for ligesom at sætte pris på skønheden i dyrene, og det vi ikke sætter pris på i hverdagen, kan man sige. Hvor jeg elsker at tegne fotorealistisk, fordi jeg kan godt lide at jeg skaber noget levende på den måde. Altså selvom det ikke er levende sådan fysisk, så er det levende på papiret. Jeg elsker at dokumentere processen, hvor det går fra et blankt stykke papir, og så langsomt begynder at blive til en levende kat, eller en hund, eller en hest.
til vores udstilling på XM3, så det værk, jeg har lavet, det er en kat, hvor der ved siden af hænger en iPad, som netop dokumenterer den kunstneriske proces i skabelsen af den her kat. Og her er det ligesom, at jeg ønsker, at de beskuere, der kommer ind, de ligesom får lov til at kigge på den her kat, ligesom sætte pris på den skønhed og de små detaljer. Og noget af det fotorealisme, eller noget af det, der er vigtigt i fotorealisme, det er ligesom de her meget, meget små detaljer, som egentlig sådan udfordrer lidt grænserne mellem det virkelige og det kunstneriske. Og det er netop de her små detaljer, der får det til at se levende ud, og får det netop til at ligne en virkelighed. Og det synes jeg, det spiller ret godt med ind i selve udstillingen, da det vi netop snakker meget om klima, menneskelig dualitet og sådan lidt det her smartphone. Hvor værket her både har den her iPad med billeder, der dokumenterer processen, og så samtidig det her fotorealistiske kat, hvor man netop skal tænke på, at de her dyr her, de er en del af vores jord, og vi skal sætte pris på de levende væsener, vi har samlet på jorden. Og det er noget, der kan blive udfordret i fremtiden på grund af klimaforandringer og det ene og det andet.